Det her er Stephanie. Hun er 15 år og har været spejder siden hun var 6. Stephanie elsker at synge, både med sine spejderkammerater og hos sin sanglærer. Hun drømmer om en dag at blive forsanger i sit helt eget spejderband. Drengene her har kendt hinanden i 16 år. De har været spejder i den samme gruppe, og nu spiller de sammen i bandet BP Spirits. I dag skal Stephanie møde sit yndlingsband. Altså, jeg vil gerne starte et band op og have nogle andre spejdere med til at lave band, så vi kan få lavet noget godt musik. Jeg er meget spændt, fordi man hører meget om dem, ikke? Sådan, når man går til spejder. Så jeg er spændt på at møde dem. Det har jeg aldrig prøvet før. Goddag. Hej. Stephanie. Goddag. Velkommen til. Kim her. Tak. Men det, at vi har været spejdere sammen, det gør, at vi har så ekstremt mange oplevelser. Yeah. Har I også lavet et nummer til, altså kun med jeres minder? Så? Men altså, vi skrev en 100-års jubilæumssang. Yeah. Men det jo handler jo om at være sammen, og det er ikke noget specifikt, nogle minder, vi kan huske, men det der med fællesskabet og alt sådan noget. Altså, jeg tror ikke, at det kunne have været en eller anden professionel musiker, der fik den opgave. For jeg tror ikke, man kan ramme de der minder og fællesskabsoplevelsen, hvis man ikke har selv været spejder. Så jeg tror ikke, hvis vi ikke havde haft de der spejder-eventyr sammen, så tror jeg ikke, vi havde eksisteret i dag. Så jeg vil foreslå, at altså, du er jo kun 15 nu, at du finder et instrument også. Fordi en sanger, der ikke... Altså i starten, der sang jeg bare. Det var først, da jeg begyndte at tage gitaren, jeg begyndte at skrive numre også. Ikke? Så man er nødt til at lære at spille klaver, og lære at spille guitar, det er ikke for sent. Det er heller aldrig for sent til en sang, så Stephanie gør sig klar til at synge sammen med drengene i BP Spirits. Vi synger det jo bare sammen, ikke? Så... Jo. Og så den sidste gang, eller det tredje omkvæd, så siger vi så... Ja, der er noget sådan lidt anderledes, break. Ikke? Ja, det var... Det var i sommer, kom, ja. Så jeg var lidt bange for, at jeg måske ikke havde tur at synge med dem. Og så altså, de var så åbne og rare og kom i armene på en nærmest. Altså, det synes jeg var rigtig rart. Det var rigtig hyggeligt at have dig på besøg. Og hils din gruppe. Jeg skal hjem og have sat noget musik i gang hjemme i gruppen og hørt, om der ikke er nogen, der vil være med til at lave et band sammen med mig.